En stor del af Danmarks energiforbrug har med varme at gøre. Termonettet er lavet til fremtidens varmeforsyning. I byen, hvor folk er tilknyttet en varmecentral, er alt okay. Mens de resterende 36% udøver direkte termodynamisk kriminalitet. I denne video vil vi forklare, hvordan vi med termonettet får en varmeløsning, der giver bedre komfort og sparer penge på samme tid. Den energi, vi omformer til at opvarme vores huse, er typisk gas, olie eller træ. Tag for eksempel 1 kubikmeter gas, der lidt for simpelt kan siges at indeholde 11 kWh energi. Hvis vi brænder den af i et gasfyr, får vi altså omkring 11 kWh varme. Men vi kan også gøre noget andet. Vi kan omdanne de 11 kWh til strøm, som har en højere energikvalitet end varme. Det kan vi gøre i et kraftværk, hvor vi kan omdanne 1 kubikmeter gas til 5,5 kWh strøm og 5,5 kWh varme. De 5,5 kWh varme sender vi ud og gør gavn i fjernvarmenettet. De 5,5 kWh strøm kan vi sende ud i elnettet og gøre brug af i en varmepumpe, som bruges til at trække energi ud af en varmekilde. Typisk kan man få mellem 3 og 4 gange så meget varme ud af en varmepumpe, som man putter strøm ind. Lagt sammen med de 5,5 kWh varme, der blev leveret til fjernvarmenettet, giver det sammenlagt mellem 22 og 27,5 kWh. Vi kan derfor udnytte den samme 1 kubikmeter gas i et gasfyr og få 11 kWh varme eller i et kraftværk og få mere end det dobbelte. Gasfyr til opvarmning af private hjem er termodynamisk kriminalitet. Det samme gælder i øvrigt for oliefyr og pillefyr. Vi skal altså af med disse typer opvarmning. I stedet skal vi bruge varmepumper. Men hvad er varmepumper? Der findes 2 moderne løsninger, luft, vand og jordvarmepumper. Men det er vel ikke lige meget, hvilke varmepumper vi vælger. Varmepumper er nemlig designet til at udnytte forskellige varmekilder. En luft-vand-varmepumpe tager energi ud af luften og overfører det til huset. Problemet er bare, at når huset skal være varmt, er luften kold. Og når huset skal køles, er luften varm. Det giver os et kæmpe energispild i forhold til en jordvarmeløsning. Forestil dig 2 bygninger, der ligger ved siden af hinanden, som er lige store. Et frysehus, hvor temperaturen skal være minus 18 grader, og en lagerhal, hvor der skal være plus 18 grader. Det er vinter, og der er 0 grader udenfor. Begge bygninger har en varmepumpe. I den ene hæver man lufttemperaturen fra 0 til 18 grader, i den anden sænker man temperaturen fra 0 til minus 18 grader. Den ene varmepumpe varmer udeluften op, mens den anden køler den ned. De påvirker ikke hinanden, fordi der er så meget luft udenfor. Men hvad nu, hvis der var en rørforbindelse mellem de 2 bygninger? Så kunne man nøjes med én varmepumpe og dermed bruge væsentligt mindre energi. Sådan en rørforbindelse kalder vi et termonet. Det er et rørnet, der skal skabe balance mellem varmebehov og kølebehov. Det er dog sjældent, at der er perfekt balance mellem bygningers varme- og kølebehov. Derfor skal man bruge en buffer. Det egner jorden sig rigtig godt til. Så udover, at de generelt ikke pynter på husfacaderne, så skal vi altså ikke have luft-vand-varmepumper, men jordvarmepumper. I Danmark er vi begyndt at isolere vores nye huse meget, men de eksisterende huse skal også efterisoleres. Derved sænker vi vores behov for opvarmning markant, men der opstår også ofte et kølebehov om sommeren. Desværre ser vi nogle gange huse, der både har et varmesystem og et kølesystem. Med termonettet kan vi bruge det samme system til opvarmning og køling. Vi kommer væk fra fossile brændsler eller udnytter dem bedre. Vi får en bedre komfort. Vi får brug for færre varmepumper. Vi sparer en masse penge. For mere information, besøg termonet.dk.